For det første så husker jeg ret godt. Og kan huske sådan mange ting fra min barndom og sådan noget. Det går ud på, at man installerer nogle, hvad skal man kalde det, grundbilleder. Det er jo memokæder. Asiens lande, ikke? Alle lande. Det er så en lang memokæde, ikke? Men så for at give den et ekstra touch, så lader jeg den til at sige, nu siger du, du har rejst i Asien, du har udforsket Asien. Jeg var ude en leverpostejmad i onsdags, der var Asien på. Jeg har også udforsket Asien. Gider du holde kæft? Hvis ikke du på nuværende tidspunkt i dit pas kan fremvise mindst 10 stempler, indrejsestempler, for en liste af lande, der inkluderer, så tænker jeg, hvad fanden ved jeg om Afghanistan? Det er jo lige meget. Bare det noget, jeg kan huske på. Så det er at forestille mig en eller anden afghansk soldat, ikke? Hvordan han så ser ud. Så står han der, ikke? Og så rækker han hænderne op i himlen. Og der har jeg jo på et tidspunkt siddet. Bahrain. Hvordan skal jeg huske Bahrain? Det regner. Bahrain. Regn. Ja. Så han rækker hænderne op mod himlen, og det begynder at regne. Så er der en, der slår ham med et bat, og så siger Bangladesh. Og så tager han battet fra ham, der har slået ham, men han har en bugetalerdukke på hånden, så han siger Bhutan. Så kommer der spøgelse, det er en bøhme, er det en bøhme? Og der bliver hældt sovs ud over spøgelse, så det bliver brun, så er det Brunei. Og så bliver det kørt over en kampvogn, Kambodja, som kører ind i en pyramide, Egypten, som vælter, og der kommer en lunge ud. Og det er jo så filippinske healere, der healer i lungerne. Og så rammer det ned på en sømseng, så det er Indonesien. Nej, først bliver det hakket over et arabisk sværd og går i to stykker, så det er Forenede Arabiske Emirater, og så der så videre derudad. Indien, Indonesien, Irak, Iran, Israel, Jordan, Japan, Kazakhstan, Kina, Kirgisistan, Kurdistan, Kuwait, Kuwait, Laos, Libanon, Malaysia, Maldiverne, Mongoliet, Nepal, Nordkorea, Oman, Palæstina, Pakistan, Qatar, Rusland, Saudi-Arabien, Singapore, Sri Lanka, Syrien, Sydkorea, Tadsjikistan, Taiwan, Thailand, Tibet, Turkmenistan, Tyrkiet, Uzbekistan, Vietnam, Yemen og Østtimor. Så synes jeg ikke, du kan sige, du har været i Asien. Så sad den sådan der.